Shit, mand. Shit. Fuck, jeg kun døde 2 gange. Hvordan kan det lige Altså, ske? døde 7 gange. Nå. Nå. Vi ved, de ligger og gemmer sig i hjørnerne. Mm. Og putter virkelig meget. De går nok i kælderen, tror du ikke det? Ja, de kan også gå topfloor. Så tager jeg Ying. Det. Eller hvad skal jeg tage? Jeg tager Thatcher så. Ja, jeg ved det sgu ikke. Så er der helt garderet. Vi skal bare virkelig passe på, de har sgu styr på topfloor. Ja, det har de nemlig. De har mega line of sight derinde, for han har fundet et eller andet skummelt sted. Hvis der er det der, så må du gerne tage, og de har strøm på, så må du gerne tage den, der er længst videre væggen først. Ja. Men tager den ikke begge to næsten mere ned, eller hvad? Det tror jeg ikke. Det mener jeg ikke. Nej. Ja. Det lyder, jeg tror det er basement. Basement, I think. It's in the basement. Oh yeah, it's basement, sorry. Did you bend it or repeat this? Drone has located a bomb. Jeg tror, jeg var langt over level 50, dengang jeg opdagede, at man kunne komme ned der ved elevatoren. Hvor er det dog derhenne? Ja. Nej, det er hovedet. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Fuck, jeg bliver ren. Se Skylight, så er det en vores, der bare plukker alt plads i stykker herude i skibet. Jeg er inde i køkkenet. Ja, der ligger en i mandskabsrummet. Ja, ikke også? Jo. Så skal vi lige sige det. One in cafeteria. Nej! Cover the diffuser. Hvorhenne? Hvor? Konverteret. Er han i mandskabsrummet? One in office. Main office. Large office. Nej, fuck, man. Var det ikke ham, der skød dig? Det skal jeg ikke vide. Det tror jeg, det var. Jeg kan Det simpelthen var ikke det, forstå. fuseren. Hvor fanden? Nej. Device is going dark. Plant. Please plant. Sophia, plant, please. Sophia plant. Plant. Sophia, plant. On F, you just need to sit. Press F. Or stay. Sit. Yeah, sit and plant. You can plant it while I'm lying on the floor. Get out again. After you plant it. One coming. Bomb One here. initiated. Protect the diffuser. Mark 1. It's Rook. My air jab is deployed. No, it must be... I got my jets on the stairs and on the door. Rook on Mark 1. Sådan! Vi fucking vandt, Vi fucking vandt over en 4-mandsklan. Ja. Og de var foran 3-0. Sådan, MVP. Hold nu fucking kæft, Lars. Vi to vandt over en 4-mandsklan. Ja.